Hej igen alle sammen. I dag, der synes jeg, at vi skal snakke lidt om haters. Til dem, der ikke ved, hvad haters det er, det er faktisk ligesom folk, der mobber inde på internettet. Og haters, det er virkelig, virkelig en grim ting, og det er faktisk ved at være rigtig, rigtig slemt. Der er rigtig, rigtig mange, hvor der får rigtig, rigtig meget hate inde på internettet. Jeg er selv en af dem, hvor der får rigtig meget hate på nettet. Det er mest fordi, at folk, de tror, at de kan sidde og støde andre mennesker inde på internettet, og tror, de kan komme godt fra det. Men sådan er det faktisk ikke, og hvis det er rigtig, rigtig slemt, så kan man faktisk gå til politiet med det, og de kan faktisk opspore dig. Det er rigtig, rigtig let faktisk at opspore en andens IP-adresse, så man kan altså hurtigt finde ud af, hvor den person opholder sig henne. Altså de ting, hvor sådan folk de kan finde på at sige det, sådan noget som ej, og så er du grim ud, eller fuck, hvor du klam, og sådan nogle ting. Og altså, det sidder jo, altså, det sår jo faktisk virkelig andre mennesker. Altså, hvis nu jeg ville lægge et billede ud, ikke, og folk bare ville kommentere sådan noget med, at ej, hvor du klam, eller ej, hvor lige nogen luder, og sådan nogle ting, ikke? Altså, det gør jo virkelig, virkelig ondt. Og det er simpelthen folk, hvor der sidder og har det sjovt på andres bekostninger. Personligt selv, så forstår jeg ikke, hvordan folk de kan sidde og have det pisse sjovt over, at de gør andre kede af det. Det er faktisk virkelig umenneskeligt, at folk behandler hinanden på den måde. Altså, internettet, det skal jo ligesom være et godt sted. Internettet skal være et sted, hvor alle kan være, et sted, hvor man ligesom kan udtrykke sig kreativt og sådan nogle ting. Og man skal ligesom kunne være den, man er. Og altså, selvfølgelig skal man også kunne det i virkeligheden, ikke? Fordi altså, men et eller andet sted, så sidder man sådan og tænker lidt, når der er en, der hater på nettet, at det sådan, hvad har den person imod mig? Jeg har aldrig snakket med den person. Jeg har selv oplevet flere gange, hvor folk de har skrevet virkelig, virkelig stødende ting til mig, hvor de ikke har kendt mig eller noget. Der er blandt andet nogen, der har skrevet til mig, at jeg skulle begå selvmord, og verden ville være et meget bedre sted uden mig, og sådan nogle ting. Men, altså, jeg fik en snak med mine forældre om det. Vi sagde til hende, hvis hun ikke stopper, så du har lagt et billede af dig selv. Vi efterlyser dig på Facebook, finder vi ud af, hvem du er, så tager vi hen til dig. Og virkelig, hvis I går med nogen, der hater jer inde på nettet, så sig det til jeres forældre med det samme. Altså, fordi det gør jo ondt sådan noget, ikke? Der er rigtig, rigtig mange, der hater på mig. Der er rigtig mange, der tror, at efter jeg har fået en kæreste, så er der rigtig mange, der er begyndt at kalde mig luder. Og personligt selv, så kan jeg ikke forstå, hvorfor de kan finde på at sige sådan noget om mig. Jeg har kun været sammen med min kæreste. Jeg har ikke været sammen med nogen andre. Og han er faktisk også den første kæreste, jeg har haft. Så jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor folk de siger sådan noget om mig, fordi det er jeg jo ikke. Og også selvom jeg var en luder, altså, så er det jo ikke okay at snakke sådan til folk. Men, altså, nogle ting, dem skal man bare ikke sige til folk. Jeg har fået at vide af folk sådan med, ej, skal jeg lære at lave dine øjenbryn og sådan noget, ikke? Mine øjenbryn, de er, som de skal være. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, de er fucking grimme, men det er jeres mening. Men derfor behøver I sgu da ikke at skrive det til folk. Jeg har også set mange steder, hvor folk de ligesom har kommenteret sådan noget med, ej, du er alt for tyk, og ad, hvor du klam, og du ligner en stor, grim so, og jeg ved ikke alt hvad. Og altså, bare fordi man har lidt ekstra på sin krop, ikke, så betyder det jo ikke, at man er grim, for det er man jo ikke. Alle mennesker, de er virkelig flot på deres måde. Alle mennesker er flot. Alle mennesker har lov at være her. Alle mennesker har lov at være på internettet. Og I skal ikke tro, I sidder og er anonym inde på internettet, for det er I ikke. Man kan hurtigt opspore, hvem I er. Jeg er også træt af det der med haters. Man kan ikke ligesom, man kan ikke undgå det. Man kan ikke sige, alle skal være med hate nu. Men alligevel, sådan som jeg plejer at gøre, hvis der er nogen, der hater på mig, det er, at jeg skriver til dem, får en snak med dem. Og hvis de så ikke stopper, så går jeg til mine forældre, og så må vi jo gå til politiet med det. For det duer altså ikke, at folk de sidder og hater på hinanden inde på internettet. Det gør ondt på andre mennesker.
Og det er typisk dem, hvor der har lavt selvværd og selvtillid, og er pisse misundelig på den person. Hvor der måske er blevet lagt et billede ud af, at tænke, ej, han eller hende er mega, mega pæn, og det må den person ikke have lov til, så jeg skal lige sidde og svine personen til. Eller også, at de er misundelige på noget, de har. Altså, hvis der var en, der ville være misundelig på, at man havde en iPad, en rigtig flot bluse, eller et eller andet. Altså, men altså, jeg ved godt, at den her video, den ikke kommer til at hjælpe særlig meget, men jeg vil ligesom godt give budskabet om, at det ligesom ikke er okay, at I sidder og hater på folk ind på internettet, fordi det sårer virkelig andre mennesker. Og jeg synes virkelig, at hvis man ser nogen, hvor der bliver hated på, hvor der er nogen, der skriver en eller anden kommentar, hvor man ved, der vil støde personen, så anmeld personen eller et eller andet, hvis man kan det, på den hjemmeside, nu opholder jeg på. Fordi det er virkelig vigtigt, at alle kan være her, for alle skal have lov at være på internettet. Og det er rigtig, rigtig, det vil være rigtig, rigtig slemt. Jeg kan huske dengang, jeg startede med at spille spil på internettet, da jeg var omkring de 10 år. Der var sådan, alle virkelig, virkelig søde ved hinanden, og alle kunne med hinanden, og alle accepterede hinanden. Men det er ligesom eftersom, at alle skal bare være perfekte, alle skal bare se perfekt ud, og sådan nogle ting, og det er bare, det er virkelig, virkelig, det er virkelig, virkelig svært at sidde og se på at folk, de ligesom ændrer sig. Jeg har fået beskeder af folk, hvor der har skrevet, ej, jeg vil ønske, jeg så ud som dig, jeg vil ønske, jeg var dig, og sådan noget, men det skal I jo ikke ønske, I skal ligesom vær jeg selv, uanset hvad, så kan man jo ikke være den person, man ser op til. Jeg har også selv nogle personer, jeg godt vil. Åh, de er så pæne, jeg vil så gerne være som dem, og sådan nogle ting. Men altså, man skal bare være sig selv, og altså, det er virkelig, virkelig vigtigt, at man godt kan lide sig selv, og at man er sig selv. Og selvom, altså, man kan jo ikke undgå hate på internet. Mobning på internettet. Cybermobning hedder det vist. Og hvis du ser nogen, der skriver et eller andet, ikke også, så bare enten ignorere det, anmeld dem, eller også, altså, jeg plejer at skrive en kommentar tilbage. Og hvis det så bare bliver ved, så blokerer jeg dem, eller også skriver jeg til dem, om hvad fuck jeg har gjort dem, siden at de skal sidde og hate på mig. Fordi der er rigtig, rigtig mange af dem, hvor der hater på mig. De kender mig ikke. De har aldrig nogensinde snakket med mig. Og de kender mig overhovedet ikke som person. Så de har faktisk ikke de har ikke nogen ret til at stå og kalde mig luder. Eller sige, jeg er egoistisk eller sådan noget. Det kan godt være, at jeg ligner en, der er egoistisk. Men altså, prøv at give folk en chance, inden I bedømmer dem. Det kunne jo godt være, at I synes, jeg var sød at snakke med eller et eller andet. Det er der rigtig, rigtig mange, der var begyndt at snakke med mig, der har sagt sådan, at ej, jeg tror, du var mega egoistisk, og du er faktisk rigtig, rigtig sød. Og jeg synes bare, at vi skulle prøve at se, om vi kan gøre en forskel. Så hvis I på nogen måde ser nogen, der hater andre, eller skriver et eller andet, hvor der ligesom kan være meget sårende for personen, så anmeld det. Det synes jeg virkelig, I skal gøre. Altså, støt op om hinanden, fordi altså, hate på internettet, det kan man ikke gøre noget ved. Men man kan prøve at hjælpe andre og sige, hey, det kan godt være, at personen skriver, at du er grim, og du er tyk, eller hvad man skal nu skal sige, ikke? Og altså. Men altså, alle er jo smuk på hver deres måde. Og det skal alle have ved. Alle er smuk. Jeg selv synes også, alle mennesker er flot på hver deres måde. Og altså, jeg er ikke en person, der dømmer ud fra udseende. Jeg er mere en person, der dømmer på personlighed. Jeg kan ikke klare mennesker, hvor der er egoistiske. Og sådan nogle piger, der kun vil have pifnider i gang og sådan nogle ting, det gider jeg ikke. Og altså, jeg er åben til at snakke med alle mennesker, og jeg synes bare, at man skulle give det et skud. Så hvis I ser nogen på nettet, der bliver hated på, så bak op, støt dem. Alt det, fordi at det kan virkelig, virkelig trække en ned, når folk de sidder og mobber inde på internettet. Jeg må da også ærligt indrømme, nogle af de kommentarer, hvor jeg har fået,
jeg siger ikke, hvilke kommentarer det er, men at nogle af de kommentarer, jeg har fået, de har virkelig, virkelig gjort ondt. Der er rigtig mange, der er begyndt at body shame. Det er simpelthen, hvor folk, de nedgør en persons krop. Det er faktisk mest piger, der nedgør pigers krop. Så det er mest piger, der sådan skriver til sådan nogle ting. Men det kan være sådan noget med, at for eksempel, ej, du er tyk, eller du har en stor næse, eller ej, du er alt for tynd, og du har ingen patter, og du har ingen røv. Kan det ikke være fuldstændig lige meget, hvordan ens krop er? Det kan sgu da være lige meget, om du er helt flad, eller om du har så store patter, at de hopper op i ansigtet på dig. Det kan da være lige meget, om du har en flad røv, som man ikke kan se, du har nogen røv, eller om du har en røv, der ligner to luftballoner. Det kan da også være lige meget med, om du er tyk, eller at du er fucking tynd. Okay, måske ikke lige, hvis du er mega overvægtig og sådan virkelig, virkelig tynd, så du kan se knogler og jeg ved ikke alt hvad, altså. Altså, måske ikke lige så tynd og tyk igen, men I ved, hvad jeg mener. Og altså, sådan nogle ting kan man ikke gøre for. De ting, hvor man har det, hvad man blev født med, medmindre du har fået en plastikoperation, men det regner jeg ikke med, at der er så mange børn, der har, men det er mest unge og sådan noget, der jeg snakker om her. Altså, alle har deres charme ved dem selv, og alle har nogle forskellige ting, de bliver født med. Og hvis de personer så mener, ah, jeg er mega grim, og jeg vil bare gerne ligne den person og sådan noget. Det kan godt være, at man ikke er sig selv så, men man kan prøve at ligne en person, hvor man ser op til, men stadig være sig selv. Man skal ikke ændre personligheden til lige præcis den person, man ser op til. Men man kan jo sagtens se lige sådan ud. Stilen har jo intet at gøre med personlighed overhovedet, jo. Så jeg håber virkelig, at den her video her, der ligesom har givet et budskab, for det var ligesom det, jeg ville opnå med det. Og så håber jeg, at vi ses i næste video. I må meget gerne like og subscribe. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og så vil jeg forresten sige, jeg har glemt e-mailen til min gamle YouTube-kanal. Det er fucking pinligt, jeg ved det godt. Men jeg har så oprettet den her nye kanal. Den hedder også Jennifer20. Men jeg har bare set, at den gamle kanal, den har næsten fået 50 subscribers. Nu er det nok godt faldet til, jeg tror, det er 44 eller sådan noget. Men den er altså død, den kanal. Fordi at jeg kan ikke rigtig lægge noget op, når jeg ikke kender e-mailen. Jeg har glemt e-mailen, så det er lidt noget lort. Så håber jeg, at I vil like og subscribe til den her kanal, for det kunne være mega fedt. Og så må vi jo se, om vi kan få den op på 50 subscribers, ligesom den anden kanal. Så jeg håber, vi ses vel i næste video.